Ja, jeg er altså gågænger, mand. De tror måske, det er for sport, men det er det ikke, nej. Det er livssyn. Et stort og mægtigt livssyn. Nu ved jeg godt, de sidder her og hygger dem, og tror, at verden skal nok gå. Og det skal den også selvfølgelig. På pusserne nemlig. På pusserne, ja. Kan de huske dengang, de havde bil, hva'? Kan de det? Kan de huske dengang, man kunne leje en taxa midt om natten og køre hen lige, hvor man ville? De umoralske tider, de er forbi. Der er sat en stopper for den slags ting. Det er godt, for det er der, vi skal ned. På pusserne nemlig. Hvis vi alle sammen er blevet ved med at pusse, så er der jo aldrig nogensinde kommet flyveplads ude i Kastrup, bare for at nævne et eksempel. Og så prøver de oven i købet på at løbe fra tidens alvor ved at købe en cykel med 3 gear og narretræ det hele, ikke? Og hvad så? Når der ikke er mere gummi, så skal de alligevel ned og pusse. De skulle tage at gå i træning med det samme, det er et godt råd, jeg giver dem. Se, børnetallet, det kommer jo også til at stige. Det er jo givet. Jeg tænker på de lange, mørklagte vinteraftener. Og det bliver hæderlige børn, født inden for ægteskabets, vanens og de høje kokprisers rammer. Det gælder om at rykke sammen. Det luner alt sammen, ikke sandt? Og så i øvrigt, så gælder det om at holde armen ind til kroppen og se åndssvagt ud. Hvis I tror, det falder dem svært, så tager de fejl. Det kommer på et par kilometer. Jeg personligt, jeg er gået ind på Rødovre, og det er en halv time hurtigere at gå, end at tage med S-toget. Vidste de det? Ud og gå fra DSB. Det er der, vi skal ned. Hvad skal vi forresten med tog og flyvemaskiner? Verden har jo klaret sig vidunderligt i millioner af år. Ned på svanget med os. Det er der, vi skal ned. Og nu hører jeg, at vi skal til at have blikdåsekomfurer, hvor vi kan fylde med aviser. Men den er jo helt i orden, ikke? Så kan man putte avisen i om morgenen, i stedet for at læse den. Den er god. Vinduerne ved nok, de skal også mures til. Kulden må ikke slippe ind, og lyset må ikke slippe ud. Den er helt galt. Hvad skal vi egentlig med lys og kulder og varme og det hele? Er der nogen grund til det? Nej, jeg konstaterer med glæde under mine daglige rundbusserier i byen, at de har bygget små, komfortable rum rundt omkring, der bringer mig til at tænke på vores højt ærede forfædres enkle og sympatiske levevis. Det er der, vi skal ned. Når vi hverken får lys eller varme, ja, hvad er så bedre end den af Nationalmuseet så grundigt studerede og højt lovpriste jordhule? Sidde der lunt under jorden, fra solværf til solværf, og klø sig bag øret. Det forekommer mig at være den helt ideelle form for tilværelse for en gammel, fremadstræbende kulturnation. Det går som det skal, nemlig baglæns. Et hvert tilbageskridt, det er et fremskridt, det er nu altså min filosofi. Det skal ende med, at vi alle sammen får hård hud under pusserne og hår på kroppen. Og så en skønne dag, så bliver den helt vidunderlige tilværelse indført for os alle sammen. Og ved du, når det bliver? Det bliver, når vi også holder op med at tænke. Ja, jeg ved at nok, der er nogen, der allerede har begyndt. Men jeg tænker på, når vi alle sammen holder op med at tænke, også vi mænd, det bliver vidunderligt. Så skal vi bare regne rundt og sige buh en gang imellem, ligesom køerne. Det er der, vi skal ned. Det store, smukke, vidunderlige og hellige enfold. Det er altså alt sammen min filosofi. Men nu, til slut, vil jeg ønske én ting for os alle sammen i Danmark. Og det er, at det må gå rigtig tilbage for os. Rigtig tilbage for os alle sammen. Nemlig tilbage til den tid, som vi jo alligevel alle sammen længes efter.